Ganske få danskere kan bryste sig med titlen frømand. Optagelseskravene til frømandskorpset er benhårde. Ideen i det er at lave nogle af de bedste specielle operationsstyrkesoldater, der findes. Søværnets specialoperationsstyrke blev oprettet i 1957, og siden da er kun 311 danskere sluppet igennem nåleøjet og har gennemført uddannelsen på basen i Kongsøre. 90% af det er psyken, og 10% er det fysiske. Igennem et helt år har DR fået lov til at følge en række elever i deres kamp for at klare sig igennem den ekstremt krævende uddannelse. Det hårdeste, jeg nogensinde har prøvet. Der skal gøre dem til nogle af Danmarks bedst trænede soldater. Kom op! Kom nu afsted! Det handler om en eneste ting, og det er vilje. Og til frømænd, som bliver indsat i specialoperationer over hele verden. Jeg har været i situationer, hvor det har været tæt på. Men lige bag mig, der sidder der 8-10 kollegaer, og jeg ved fandme, at kommer man galt afsted, så dækker de ens røv. Missionerne foregår ofte fra søsiden, med det formål at bekæmpe terror eller pirater, indhente informationer om fjenden, eller for at hjælpe politiets aktionsstyrke på krævende og farlige opgaver i Danmark. Man er jo altid forberedt på det værste tænkelige. DR har også fået adgang til at følge livet som frømand bag porten i Kongsøre. Generelt så ved man ikke, hvad det er, vi laver. Et liv, der handler om et broderskab. Man er super afhængig af hinanden. En familie, der er svær at komme med i, og nem at falde fra. Men de få, der har viljen til at klare sig igennem, vil for altid være frøer.